nu se på, hvis vi får nogle opgaver, hvor vi skal bruge to grafer i forhold til hinanden, eller to funktioner i forhold til hinanden. Nu vælger jeg det regneark nede i bunden, der hedder to grafer med forskrift. Og der står heroppe i toppen nogle ting i forhold til de felter, der er indgivet her. Og arket ser i sig selv lidt kompliceret ud til at starte med, men det er egentlig ret simpelt, og det starter op og ned. Heroppe i toppen fra den, der hedder fx, det er egentlig bare udtryk for, at her har vi en graf, som vi kan arbejde med at tegne. Det vil sige, hvis vi kender funktionsforskriften i forhold til A og B-værdier, altså den er angivet eller et eller andet i opgaven, jamen så kan vi taste A og B-værdien ind her, og så får vi egentlig bare et silobinge, som vi gjorde tidligere. Og så får vi tegnet grafen herover. Det, der så kan bruges hernede i det turkis og det lille område, det er, at vi kan udregne nogle y-værdier, bestemte y-værdier på baggrund af en x-værdi, så vi ikke bare skal til at ændre det heroppe i x. Eller vi kan udregne nogle y-værdier i forhold til, eller beregne nogle x-værdier i forhold til en fast y-værdi på baggrund af forskriften. Og det, der egentlig bare sker, det er, at hvis det er, vi kender en x-værdi, så sætter man den x-værdi ind her, altså de 400, så den regnestykke kommer til at hedde 25 gange 400 plus 50, og så giver det 1050 over i y. Man kan også trykke på, så får man lige bare formen heroppe, så man kan se, at det er de tal, der bruges til at beregne. Omvendt er det her nede ved y. Jamen der er det i forhold til, at man sætter y til at være 15.000. Altså fx er lige med 15.000, så den kommer til at hedde 15.000 er lige med 25x plus 50, og så skal man finde den x-værdi, der ligesom giver y på 15.000. Og i det her tilfælde giver det så 598, og det gør den ved at lave den udregning, der simpelthen bare siger, at det er de 15.000 minus de 50, og det skal så divideres med 25 til sidst. Det er den formel for at beregne y. Vi kan også se det heroppe i silebilledet, at det passer med de 400. At når x er 400, jamen så giver det 1050. Og vi kan se, at når y er 15.000, så giver det tæt på, 600, som er de her 598. Vi kan se, at der er en lille forsmag. Så det er egentlig bare for at kunne bruge eksakte værdier hernede hurtigere til at kunne løse bestemte spørgsmål. Nu kunne jeg tage en opgave, der hed opgave 47 i bogen. Og det er den med trykkeri, som laver visitkort, og prisen for at få lavet et visitkort kan beskrives af en lineær funktion 0,10 gange v plus 80. Det vil sige, at a i det her tilfælde er 0,10, og b i det her tilfælde er 80. Som det ser ud nu, så går mit x-interval fra på 100 styk, og den starter ved minus 100. Jeg har egentlig ikke brug for, at den starter ved minus 100, fordi at, jeg kan jo ikke have minus 100 visitkort, så det kan jeg egentlig lave om til 0. Jeg kan godt købe, eller bestille helt ned til 0. Det giver ikke så meget mening at bestille 0, men derfor. Så tænker jeg, at mit x-interval skal være lidt højere, eller mit x-interval på 100 giver egentlig fint nok mening. Men jeg vil gerne lige sætte den til 1000 til at starte med. Sådan. Så enten så bestiller jeg 1000, 2000, 3000, 4000, 5000, 6000, 7000, 8000 visitkort. Og så kan vi se, at prisen den udvikler sig i forhold til det. I opgaven der får jeg så i opgave B, at jeg skal bestemme funktionsværdien P400 og forklare resultatet. Det betyder simpelthen, at jeg sætter x ind til at være 400. Det står den jo allerede til, tilfældigvis. Så her hvor jeg skulle finde de 400, jamen der skriver jeg egentlig bare 400, x er lige med 400, og så finder den til mig, at y det bliver 120. I spørgsmål C siger den så, løs ligningen PV er lige med 500. Det betyder, at PV, som jo også bare betyder funktionsværdi, jeg kan ændre det her op til P. Af V. Sådan. Så ændrer den sig faktisk også her. Og det betyder, at y i det her tilfælde skal jeg finde, som, fordi den hedder løs ligning PV er lige med 500. Så her skal jeg sætte y er lige med 500. Der. Det her, det betyder simpelthen, at hvis jeg vil bruge 500 kroner på visitkort,
fordi at y-aksen her, det er jo prisen, det er kroner, og x-aksen, det er antal styk. Så når jeg sætter y til 500, så er det altså prisen på 500, jeg sætter. Så det, jeg siger, at jeg vil bruge 500 kroner på et visitkort. Hvor mange kan jeg så få? Jamen, jeg kan få 4.200. Så når jeg kun skal bruge én gang, så er det fint nok. Og der kunne jeg også bruge det ark, jeg har brugt tidligere. Nu springer jeg lige til en opgave. Jeg springer til opgave 59. Og i opgave 59, der får jeg at vide, at Peter får tilbudt 2 forskellige mobiltelefonabonnementer. Så i det her tilfælde, der lyder det som om, at jeg skal til at tegne 2 grafer. Begge har fri sms og afhænger kun af taletiden i minutter. De 2 abonnementer kan skrives ved 0,7x plus 49. I det her tilfælde har jeg altså fået en funktionsforskrift, der hedder a af x er lige med 0,7x plus 49. Så jeg ændrer lige funktionsforskriften her op til a af x. Og så sætter jeg a-værdien ind, som var 0,7, og jeg sætter b-værdien ind til 49. Så er det sådan, at mobilabonnementer, der er det jo x, jeg har ud af x-aksen her, det er minutter, og op af y-aksen har jeg prisen i kroner. Så mit x her, det er jo minutter. Minutter kan jeg skrive. Og det jeg så vil sige, det er, hvad antal minutter skal jeg have. Jeg vil egentlig gerne have dem i deligt med 60, kan man sige. Fordi det er per time. Og så kan jeg se, hvad giver jeg egentlig per time i mobilabonnement. Jeg kan også tage det per halv time, hvis det var bedre at så skrive 30 og så videre. Men jeg starter lige med en time, så kan jeg altid notere den ned, hvis jeg har brug for det. Så vi kan se, at for 1 time, så betaler jeg altså 91 kroner for 2 timer, 133, 3 timer, så videre. Så nu har jeg sat det første abonnement ind. Det andet abonnement, det er angivet i opgaven også som b af x er lige med 0,20x plus 89. Og den kan jeg så skrive hernede. I stedet for g af x, så skriver jeg så b af x. Og i det her tilfælde, der får jeg så at vide, at a-værdien er 0,20. Og b-værdien er 89. Læg mærke til, at den har givet mig det samme interval i den her opgave, som jeg har sat heroppe. Og det gør den automatisk. Hvis jeg trykker på den, så kan I se, at den tilpasser automatisk, sådan de har samme interval. Den tilpasser os til samme start. Så jeg skal ikke ændre noget hernede i forhold til x-interval og x-start, for det er tilpasset i forhold til heroppe. Det betyder også, at jeg får et silderben nu, og nu får jeg grafen her. Så nu har jeg grafen både for A og for B, som jeg kan se her. Men det, der er virkelig smart i dokumentet, det er, at når jeg kører lidt ned, så får jeg faktisk begge grafer i det samme billede hernede også. Og her kan jeg se, at den blå, det var den, der hed BX, og den orange, det var den, der hed AX. Omvendt, den orange var BX, og den blå var AX. Så her har jeg begge grafer. Og det jeg kan sige, det er, at det tilfælde, hvor den blå er nederst, så i det område herfra og så tilbage i antallet af minutter, der vil den blå være billigst. Og fra herfra og så videre ud af, der er den orange den billigst. Det man bruger det her grafbillede til, det er til at se, hvor mange minutter, hvornår er det, den ene bliver billigere eller dyrere end den anden. Fordi hvis jeg kun taler hertil, altså under, det vil være cirka under 80 minutter, ser det ud til, det er i hvert fald under 100, jamen så skal jeg vælge den blå. Og er det over 80 minutter, ser det ud til sådan cirka, jamen så skal jeg vælge det orange abonnement. Jeg kan nøjagtigt finde ud af det hernede, fordi at her fortæller den mig faktisk skæringspunkter. Den viser, at det man gør, det er, at man sætter de 2 funktioner, ax er lige med bx. Og så får den altså, at det kommer til at hedde 0,7x plus 49 er lige med 0,2x plus 89. Og så bestemmes x ved hjælp af den her formel her. Og x bliver så udregnet her i det grå felt til 80, og y bliver 105. Så hvis jeg tager 80 minutter, så skal jeg betale 105 kroner. Og
og så er det faktisk ligegyldigt, hvad for et af abonnementerne jeg vælger. Men hvis jeg taler under 80 minutter i abonnementstid, så skal jeg altså vælge den blå. Taler jeg over 80 minutter, skal jeg vælge den orange. Okay, i spørgsmål A skal jeg forklare tallene i forskriften, og det har jeg sådan set gjort, fordi at tallet VA er prisen per minut, og tallet B er opstartsgebyret. Og det gælder ved dem begge to. Så i opgave A, der kan jeg se, at 0,7 er 70 øre per minut, og de 49 er startprisen, altså abonnementsprisen. Og nede B er det altså 89 kroner i startpris og 0,2 kroner per minut derefter. I spørgsmål B, der skal jeg så beregne funktionsværdierne A35 og B35. Og det betyder simpelthen, at når der står A med en parentes 35, så skal x-værdien skiftes ud med 35. Så her i det turkisfelt, der kan jeg så skrive 35 op ved A, og det kan jeg også gøre hernede ved B, fordi jeg skulle gøre det ved dem begge to. Og det jeg kan se, det er, at op ved abonnement A, der bliver min pris altså 73,5, og nede ved B bliver den 96. Så hvis jeg kun taler 35 minutter, så skal jeg altså vælge abonnement A. I spørgsmål C får jeg vide, løs ligningen AX er lige 250. Det betyder simpelthen, at AX, altså funktionen, kommer til, i stedet for AX her, så skal der stå 250. Og så skal jeg finde den x-værdi der til. Og det er den hernede, der hedder beregn x er lige. Så jeg skriver 250 her. Og det betyder simpelthen, at hvis jeg har 250 kroner råd til at betale det per måned, jamen så må jeg maks tale 287 minutter. For at det kan lade sig gøre. Når vi kigger op i sidebenet, så det jeg skal kigge efter, for at se efter, om det som passer nogenlunde, det er jeg skal sætte 250 ind her nede i y-aksen, altså nede i de her værdier. Og de 250, de ligger jo her et eller andet sted mellem 217 og 259. Så kan jeg se, at det passer jo meget godt med, at x så bliver 287, altså det ligger mellem 240 og 300. Så udregningen her ser rigtig. I spørgsmål D skal jeg lave den der løs ligning AX plus BX, og det er det, jeg har gjort hernede, hvor jeg finder skæringspunktet. Og simpelthen lavet ligningen. Det gør Excel-arket selv, og den fortæller jo så, at det giver 80 og 105, og så hvor x er 80, det vil sige 80 minutter, og y er 105, som er 105 kroner. Altså skæringspunktet er 80,105.